Vi har flere gange udsendt videoer, der fortæller om vores underskriftindsamling mod den nye regulering. Vi mangler stadig mere end 3.000 underskrifter, til trods for, at vores videoer er set mere end 600.000 gange. Har du glemt at underskrive og eller dele videoerne, er det på tide. Vi ved så meget om det, der foregår over jorden. Vi kan genkende farver, næringsstofmangler, vækst og udvikling. Men hvad der sker under jorden, ved vi ikke ret meget om. Mykorrhiza stammer fra græsk og betyder svamp og rødder. Begrebet beskriver symbiosen mellem planternes rødder og de svampe, der lever sammen med rødderne. Svampene bidrager med næringsstoffer til rødderne. Svampene nedbryder og gør svært tilgængelige næringsstoffer fra den bundne pulje i jorden tilgængelige for rødderne. Lyt til Promemo podcast i sin fulde længde inde på AgroPro Danmarks hjemmeside. Her finder du også den trykte udgave af denne uges Promemo.